Velkommen til Ghost Group North. Det er G01, og i dag skal vi snakke om, hvilken sidearm jeg bruger. Jeg har et par stykker, som jeg bruger, men de to, som jeg bruger rigtig meget lige for tiden, det er selvfølgelig min Glock 17 fra Tokyo Marui. Det er en Gen 4. Der er ikke så meget specielt ved den her nu, den er rimelig standard. Udover det, så kører jeg et Surefire X300 Ultra, og så har jeg et RMR-sigte her bagpå. Og selvfølgelig en Salient Magwell i bunden her. Men der er sådan set ikke noget specielt ved den her sidearm, andet end at den bare fungerer. Tokyo Marui kan finde ud af at lave deres skyder, og den har jeg været rigtig glad for. Men videoen her skal ikke handle så meget om den. Den skal nemlig handle om den her, som jeg lige har fået bygget. Har taget et stykke tid om at få hjem, og det er min Sig Sauer, som egentlig er bygget på en M18. Og der er egentlig sket rigtig meget ved den her, så der er ikke særlig meget tilbage af den 18, udover i hvert fald i det visuelle, så er det selvfølgelig topsleden, som man kan se her, som er tilbage fra den. I virkeligheden er det lidt en mix af en M17 og en M18. Bunden her kommer fra en X320, som kommer fra en tredjepart fabrikant, som egentlig er rigtig svært at få fat på her i Europa eller USA for den sags skyld. Den er kommet direkte fra Hong Kong. Og måden man kan se på, at det her det er en mix af en M18 og M17, det er sliden heroppe, som man kan se er lidt kortere. Så er den kommensætter herude. Trækker man lige den her tilbage, så kan man se, at kommensætteren bliver siddende på sin plads. Det vil også sige, at jeg har fået en threaded out of barrel, som passer til en M18. Det vil sige, at den er lidt kortere, men for enderstykket, så er den måske en halv centimeter med et gevind, som man kan sætte kommensætteren på her. Det fede ved bunden af den her, det er selvfølgelig, at den har den her ducktape om bagved. Og så er der selvfølgelig også en logo på. Det er der ikke på den originale M17. Og så har den fået et nyt trigger. Og en magwell her i bunden, som I også har på min Glock 17, som I så. Ude ved foran her, der har smidt en TLR-1 HL-sigte fra Streamlight på. Jeg ved ikke lige helt, om den forbliver på, eller om jeg skal ryge videre på en Surefire. Det må tiden vise. På den anden side, så har jeg en thumbrest. Jeg synes, det giver et meget behageligt greb, når jeg tager fat og tager sigte. Og på toppen her har jeg et Sig Sauer low profile sight. Og hvis I tror, at man sigter bedre med et sight på, så kræver det altså en hel del øvelse, før man hurtigt kan trække sig frem til. Når man tager sigte med et sight på sin handgun, så skal de fleste altså lige ind og kigge og lede efter dotten. Så det kræver egentlig meget sådan lidt øvelse. Det kræver ikke bare meget lidt, det kræver rigtig meget øvelse for ligesom at kunne tage sigte og skyde og ramme sit mål på samme tid. Så det kræver en del øvelse. Det er også noget, jeg selv mangler, så det vil jeg rigtig gerne i gang med, men det er lidt svært i forhold til vores distribution her i Danmark, så man ikke bare kan tage ud og skyde baghaven. BPT, så mangler jeg egentlig bare et hylster til den, og det skal jeg selvfølgelig custom lave på grund af mit commentator her foran min thumbrest, og det ender nok med at blive en anden form for Kydex hylster. Det var en lille hurtig video om min sidearm på min Sig Sauer P320 M18-M17. Den ser sådan her ud, og jeg glæder mig til at komme ud og plukke med den.